Hej alle sammen, og velkommen til den her video! I dag skal jeg lave en anmeldelse af Nunedenenderen fra i år, Nunefeber. Og det har faktisk det været til at lave, fordi jeg har faktisk ikke på den at lave den, siden jeg så den første afsnit. Og nu får jeg mulighed for at lave den, fordi der har ikke nogen har set før her på YouTube. En som anmelder. Og jeg vil gerne lave noget Nismo Rocken i en hold 10 er. Altså som er til 18-24. Men det her er også noget for jer. Nemlig det er noget for jer også. For alle ser nu den ender. Jeg ved ikke hvor meget der ser det, men det ved jeg ikke, der må dø på, men jeg fandt, at jeg lavede en anmeldelse af Nunefeber. Og det har faktisk mig ret meget til at lave. Fordi der har jeg tænkt på en tid, siden jeg får i hele 6 dage på måned faktisk. Men jeg synes, vi er som dan med det. Ja. Nunefeber handler om, at den 13-årige børn. Han bor i en lejlighed på Amager med sin far. Og hans nidsøster dog. I december bliver den lille familie smidt ud af deres lejlighed. Faren syder nu binden til en, som hedder Sittebind. Og familien flytter ind på noget, og det er nok om, at familien flytter op på loftet på fars arbejde på de Donne Teater. På de Donne Teater. Og han arbejder i Døgnet, og det handler om, at børn møder en pige, som hedder Fade, som er benægtægter, og sammen bliver de gode venner. De bliver venner på Sigmund i den her nuddenende, og så hjælper de hinanden, hvis de har problemer og sådan noget. Og ham børn, han er en nisse. Han opdager, at han er en nisse. Fordi han den ikke styrer sig, når der er musik på. Vi kan nyde en lille smule ved i det her, og så er det fordi, jeg er det bedre at lave det her for. Pas om, I ved det. Og jeg vil også lige udstyde for fætiteten. Det er nok blive bedre. I 2021. Det når jeg. Som sagt, det ender med, at han bliver venner med Fade. Og det ender med, at ekstraflydende i den 14. december. Det ender med at de dyrket. Nemlig. Ja, det er bare i dog anmærkte. Det er det, jeg fortæller jer, fordi jeg det ikke husker det. Som en god anmelder, der er man nok anmeldt tuspillerne. Det synes jeg, at det også står her, fordi det har jeg ikke gjort før. Jeg vil da sige, det er dæppe ord til Maria og Sinas, især hovedrollerne, hovedpersonerne, jeg vil da ikke ruse det rigtig meget. Fordi det har bare stort det dog, for det første, det har man jo dog, det er blevet dyspet.
Og det ved, hvordan man siger at pige dernede, og hvordan man gør, nemlig. Og det gør jeg meget op i. Og med modulor og sådan noget. Modulon og sådan de finder ud af at sige at pige dernede ordentligt, og det er jeg glad for. Og det har øvet sig rigtig meget, og jeg er faktisk oprigtig glad for, at den her domæne er B6 på DR. Nemlig. Det er faktisk blevet en af mine, den nudenænder er faktisk blevet en af mine yndigste nudenænder for i år. Og nu er jeg ved du hvad, jeg synes at det er dem stjerner, og det synes jeg. Okay, Sinek, han får 9 stjerner, og det gør han, fordi det er en toptakster, ja. Han er toptaksteren. Men der er også en, der er øjer, men han, Sinek er hammerende do, du spiller. Og det synes jeg, fordi Sinek, vil du se med, når da du videre, at du har hammerende do, du spiller. Og jeg håber, at vi kommer til at se mere af dig i fremtiden. For dig. Du får 9 stjerner fra mig. Maja, jeg vil danne dig. Ja, 10 stjerner. 10 stjerner. For du har dukket hammerne dog. Og det synes jeg vigtigt. Det her jeg siger, Maja, det jeg siger nu, det dommer fra min hjerte, og ikke heroppe i min hjerte, herinde i min hjerte, inders inde. Jeg synes fint, at du er hammerne 2000 bedre, og det mener jeg op af dig. Og du har dørt til dørt, og du er spæder dørt, du er spæder, og du har øvet dig af det meget, det har jeg dog set. Og jeg er dog meget op i, at man øver sig, inden man laver det. Fordi det har jeg også gjort, fordi ja, det synes jeg, at jeg fortæller til allersidst. Ja, men i hvert fald, du får 10 stjerner fra mig af, fordi du har dukket hammerne dog sammen med Sinas. Og alle andre dukspillere, I får 18 stjerner nu. I får også, jeg ved ikke, at dog er, ja, det er alle 10, det ved jeg også dog selv. Men jeg tænker, at jeg ikke lade være, for den her nu, den er bare så do. Næsten jeg ved, det er alle 10. Men jeg vil nu sige det, det er alle jer, du spiller det samme. 10 stjerner. Fordi jeg synes ikke, I har dot og dot, og jeg har evet jer, og det hele spiller. Men så vil jeg også meget den personlig sæd, Danmark har du også stjerner. Jeg vil også give dem nogle stjerner også. For den her nu, den ender. Ja. Ved I hvad? Og jeg ved også, at jeg ikke kan lade være. Jeg er ikke lade, jeg er simpelthen ikke lade være. I får også 10 stjerner for det. Og 10 lærter. Og I får dem, fordi at de stjerner, jeg har lært at have tid. Det er fordi, jeg ægter den her nutenænder, at det også. Jeg har lært noget af den. Jeg har faktisk lært noget af den, og jeg har lært meget af den her nutenænder. Jeg har lært, ja, disse dagen, så siger jeg ikke mere. Jeg har lært meget af den her nutenænder. Fordi der er nogle ting i nulinænderen, som jeg har lært, nemlig at tage til mig, og så synes jeg bare, det er spændende at få med i. Og jeg håber bare, jeg synes, det er lidt op til en toer, men det er op til Damarato. Det er op til Damarato, og det er også op til ekotøren. Men jeg synes det netop op til det, men det er ekotøren, der betæmmer, og Damarato betæmmer det. Faktisk, jeg netter til TRTV, hvilket vi gerne se nogle af den,
Hvilket vi den ser den, så er der en nettid til at tv under betydelsen. Og så der netter jeg også til Maria ikke dem, og Sina ikke dem. Og så netter jeg også til min egen ikke dem også her. Og så vil jeg bare lige sige, at det er nu så over, når I kommer ind i de nye år. Så vil jeg bare lige sige, hallo flyv! Og du skal tak lige med. Og faktisk, I må være den har sumabe, lade og dumme. Og så vil bare lige så håber jeg bare, I har det godt ud over. Du må have en fantastisk dag og du aften. Hallo flyv!